Wow! Oh my god! Jeg er vampyr i 24 timer! Jeg glæder mig mega meget. Altså prøv lige at tænke mig som vampyr. Hvad skal jeg så? Skal jeg så spise blod af de her dyr her? Ej, det gider jeg altså ikke. Men altså, hvis jeg kun kan overleve på den måde, så bliver jeg jo nødt til det. Men før vi lige kigger, hvordan jeg bliver vampyr, så vil jeg altså gerne lige nævne noget, som er længe siden vi har haft på kanalen, nemlig dagens subscriber. Det er altså en af jer derude, som subscriber på YouTube-kanalen, altså trykker abonner på den røde abonner-knap ned under videoen eller inde på kanalen. Og i dag vælger jeg at nævne Complete Gaming TV. Woohoo! Tak for subscribe, du. Og hvis du derude godt kunne tænke dig at blive nævnt i en YouTube-video, så skal du bare subscribe til YouTube-kanalen. Haha! Så ja, det er bare på den røde knap inde på kanalen. Ja, nå, vi skal se, om jeg kan blive vampyr, og så skal jeg altså være det i 24 timer i Minecraft, og så skal jeg altså prøve at se, hvordan jeg overlever. Jeg har sådan en vampyrguide her, så vi trykker lige her. For at blive en vampyr, skal man blive bit af en vampyr. Ja. Så enten skal man lade dem angribe mig bagfra, eller vente til det sker ved et uheld. Okay, og så får jeg en eller anden effekt, som tager en hel Minecraft-dag, og så er jeg vampyr. Okay, ja. Hvis jeg nu ikke vil være en, så kan man altid drikke glas mælk. Jeg har ikke mælk på mig, så jeg er lidt på spanden. Men der står ellers her, at man ellers, hvis man ikke gider vente på at blive angrebet af en vampyr, det er altså også rimelig klamt at blive angrebet af en vampyr. Altså, hvem tænker på sådan noget? Så kan man altså bare tage nogle vampyrtænder og højreklik med dem i min hånd. Og nu er jeg i kreativ, så jeg går altså bare lige herind. Og så tager jeg nogle vampyrtænder. Åh nej, mine damer og herrer, piger, drenge, hunde, grise, katte, dyr og bænkebidere. Så gør vi lige sådan her, vi går i game mode. Game mode survival. Fordi at vi skal jo overleve som vampyr. Okay, er vi klar til, at jeg højreklikker med dem? Oh my god! Oh my god, jeg har sådan en... Jeg har en effekt, som hedder... Sanguinary Vampirism... Ja, det der. Undskyld, hvis det lige larmer i baggrunden, det er fordi nu regner det i virkeligheden. Men vi skal altså... Oh my god! Nu skal jeg altså prøve at se, om jeg kan overleve som vampyr. Og by the way, til jer, der ser med, ikke også? Der er altså også vampyrjægere i denne verden. Det vil sige folk, der har våben og specielle pile og pistoler og alt muligt, som kan dræbe vampyrer. Så hvis I kunne tænke jer at se en video med mig som vampyrjæger, hvor jeg altså dræber vampyrer, så like lige den her video, så bliver Emil simpelthen så glad, og så giver jeg jer selvfølgelig en småkage ind i Minecraft. Okay, vi går over træet her. Oh my god, jeg kan slet ikke vente. Jeg tror altså simpelthen, at det ikke noget med, at vampyrer ikke kan lide sollys eller sådan noget. Og jeg er altså ikke vampyr endnu. Så jeg vil da bare lige sige, at jeg skal nok skynde mig at bygge et hus eller sådan noget, hvor at sollys ikke ligefrem kan komme ind og dræbe mig. Oh my god, giv vide, hvornår jeg bliver vampyr. Og giv vide, om jeg så får hugtænder og røde øjne og alt muligt. Altså det må jeg godt nok sige, det bekymrer mig lidt. Okay, sådan der. Vi skal altid lige huske at plante et træ igen. Da-da! Men husk endelig at subscribe til min YouTube-kanal, Trier Gaming. Altså, jeg bliver så glad, hvis I gør det. Og så laver jeg flere videoer. Og faktisk i morgen, ikke også, så kommer der en byggekonkurrence op, hvor vi skal bygge den sejeste, mest vilde og sjove rollercoaster i Minecraft. Så den glæder jeg mig til at komme ud med. Jeg tror i hvert fald, det bliver i morgen. Eller så i hvert fald en af de kommende dage. Okay, nu har vi 9 stykker træ. Og nej, jeg bliver altså meget nervøs. Det må jeg gerne indrømme, altså. Prøv at tænke, hvis jeg ikke overlever som vampyr. Altså, sidste video, hvor jeg skulle prøve at overleve i Minecraft, det gik ikke så godt. Hvad var det nu, jeg skulle overleve som der? Det gik i hvert fald ikke så godt. Jeg blev hurtigt dræbt. Ja, det var i en dinosaurverden. Men nu er jeg altså vampyr. Eller ikke endnu. Det bliver jeg i den her video. Jeg skal bare lige hurtigt skaffe materialer nok til at kunne bygge et hus, som jeg skal have som base. Og når jeg så er vampyr, ikke også, så skal jeg finde mine dyr, som jeg skal suge blod fra. Ej, hvor er det egentlig klamt. Jeg bliver helt bange for mig selv. Det kan faktisk være, at jeg slet ikke... Prøv at tænke, hvis jeg bliver vampyr og slet ikke kan styre mig selv. Det er altså ikke så godt. Så håber jeg lidt, at jeg møder de der vampyrjægere, som kan gøre det af med mig. Hvis jeg nu bliver en trussel for hele verden. Ja, det må vi finde ud af. Men det kan da være, at jeg lige hurtigt skal bygge lidt, og så skal jeg bare vente til, at det bliver aften,
Fordi at så kan det jo være, at jeg bliver vampyr der. Ja, det må jeg se. Nu hugger jeg lige det her træ her, og så tror jeg, jeg har nok til at kunne bygge en lille bitte base. Sådan der, bingo bango. Hvor skal den så være henne? Jeg tænker lidt, at den skal være et sted, hvor der er nogle dyr. Fordi hvis det nu er, at jeg har brug for at drikke blod, så nytter det ikke, at jeg skal gå 5 kilometer fra det. Så, ah! Oh my god! Oh my god! Se, der er en vampyrjæger! Har han fundet ud af, at jeg er vampyr endnu? Ha! Ej, der er et telt! Og en lille ild der! Ej, ah! Au, au, au! Han slog mig! Lad vær! Lad vær! Eller skød han mig? Var det en pistol, han havde? Var det det? Der er også en der! Er det en pistol, han har? Hvad er det, du har i din hånd der, mester? Hvem er det? Hvor blev han af? Åh gud, det her det er altså lidt creepy. Så er der bare sådan nogle vampyrjæger der. Åh nej. Okay. Videre, videre, videre. Jeg skal i hvert fald ikke bo i nærheden af dem. Jeg tror faktisk, at jeg vælger at bo lige i kanten af en skov. Fordi så altså, kan jeg altid gå på jagt der. Okay, her. Det er et perfekt sted. Lige her. Der tænker jeg lige, at jeg vil slå mig ned. Jeg skal nok skynde mig. Jeg skal nok skynde mig, før jeg bliver vampyr. Fordi så dør jeg måske i sollyset, og det vil ikke være så godt. Så jeg gør lige sådan her. Så bygger jeg et lille hus. Hvor stort skal det være, tror I? Sådan der måske? Ja, sådan der. Det er super duper godt. Og herhen til måske. Jeps! Så er der simpelthen bygget en mega fin base her. Så skal vi også lige have lavet et crafting table, ikke mindst. Bingo bango base der. Sådan der. Og så skal vi også lige have en dør. Selvfølgelig skal vi have en dør ind til vores hus. Sådan der. Så skal vi bare lige have bygget rundt om her. Der skal jo ikke være et eneste vindue. Det vil simpelthen være for dårligt. Altså, så er jeg ikke en rigtig vampyr. Og måske burde jeg egentlig have en bagindgang. Sådan der. Fordi hvis nu der kommer vampyrjæger den der vej fra, så kan jeg slippe ud af en bagindgang. Haha, jeg er så godt forberedt. Jeg forstår slet ikke, at jeg allerede er ved at blive vampyr. Okay, hov. Nå jo, sådan der. Okay, sådan der. Så kører vi bare noget tag på her. Jeg tror altså ikke, jeg har nok tag. Eller nok træ. Åh nej, jeg mangler 4 stykker. Jamen altså, hvad er chancen? Okay, der er her. Sådan, okay. Og husk endelig at subscribe til YouTube-kanalen, hvis I kunne tænke jer at få chancen for at blive nævnt i en video, ligesom Complete Gaming TV. Altså, subscribe endelig på den der røde subscribe-knap. Der er vist også et link nede i beskrivelsen. Og så like da endelig videoen, hvis jeg skal prøve at blive en vampyrjæger. Jamen altså, det kunne faktisk også være ret. Okay, jeg blev lige bange for en kylling. Jeg er vist selv en kylling, tror jeg. Sådan der, okay. Sådan der. Skynd mig, Emil. Skynd dig. Okay, sådan der. Så kører vi lige sådan der. Bom, bom. Bom, bom. Sådan der, bingo, bango. Okay. Jeg tror altså lige, jeg bliver nødt til at lave et svært til, hvis det nu er, at der er nogle vampyrjæger efter mig. Okay. Tror jeg, jeg skal... Hvad? Okay, jeg tror altså lige, jeg speeder tiden lidt fremad. Er jeg vampyr nu? Er jeg vampyr? Kom så. Er jeg vampyr endnu? Nej, det er jeg ikke. Okay. Hvad hvis jeg sætter tiden til? Ej, jeg tror bare lige, jeg venter lidt. Oh my god. Oh my god. Jeg tror, jeg er vampyr nu. Oh my god, prøv lige. Prøv lige. Jeg tror, jeg er vampyr. Hvad er det her? Okay. Jeg har i hvert fald et eller andet rødt i. Rødt i hår. Prøv lige vent. Jeg tror, jeg ved, hvordan. Prøv at se mig! Nej! Nej, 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 nej! Mine øjne! Okay, okay, nu ser jeg rigtig ond ud. Hvordan? Hov, hvad er det her? Ej, jeg skal lige hurtigt ind her. Hvad står ellers med R? Jeg skal lige se. Der. Den skal være der. Sådan der. Okay. Ej, prøv lige at se min skærm. Nej! Det er fordi, jeg er vampyr, så sollyset. Men der stod et eller andet med, når man bliver vampyr, så nej. Så skal man drikke blod. Og det er villagers gode, og så skal man finde mange af dem. Men man skal passe på, fordi vampyrjægerne, de vil prøve at angribe mig og prøve at beskytte de her villagers. Men jeg får ikke rigtig skade endnu i sollyset, fordi jeg er en svag vampyr. Men lige så snart jeg får drukket en masse blod, så... Okay, der er nogle dyr herhen. Lige så snart jeg får drukket en masse blod, så bliver jeg stærkere.
Hej med dig, kammerat. Hvordan drikker jeg fra dig? Kom her, du din lille bølle. Okay, nu skal jeg lige læse. Der står ikke noget her. Okay, så man skal holde V nede. Oh my god! Jeg sugede blodet fra den. Jeg sugede blodet fra den. Okay, faktisk ikke også. Så hvis jeg... Der stod også noget med, hvis man, suger alt blodet ud af den, så bliver de til vampyrer. Så hvis jeg lige prøver at suge alt blodet ud af den her. Kom her, du skal stå stille. Så. Og bum. Se! Nu er den der vampyr! Den døde. Ej, det var altså ikke meningen. Undskyld, gutter. Okay, jeg har i hvert fald... Jeg er ikke sulten mere efter blod. Men nu skal jeg altså lige hurtigt prøve at se, fordi... Lige så snart jeg begynder at suge meget blod, så bliver jeg stærkere som vampyr, og så dør jeg altså i sollys. Så nu skal jeg altså lige hurtigt finde min base igen. Eller hvad? Altså... Jo, ja, basen... Prøv at se. Her der er ikke sollys, men der er der, hvis jeg stiger herud. Ja, okay. Så jeg kan godt overleve inde i skoven. Okay. Nej. Nu skal jeg allerede drikke meget blod igen. Kom her, du. Jeg er tørstig. Kom så. Nej, kom så. Yes. Kom så. Takker. Okay. Hvor er det æg fra? Nå, hej lille ven. Åh, den er for lille til at suge blod fra. Det kan jeg ikke endnu. Okay, skal vi prøve at se, om der er nogle vampyrjæger et sted? Ej, det kunne faktisk være ret cool. Hvis der lige var sådan en vampyrjæger, så skal jeg prøve at se, om jeg kan suge blod fra dem og gøre dem til en vampyr. Okay, kan jeg godt spise det her? Okay, det kan jeg godt. Der var en vampyrjæger. Eller er det en vampyr? Det er en anden vampyr. Hej med dig. Jeg hedder Emil. Vi to er venner. Au, nej, hey du. Så kammerat. Bare for, du er også en anden vampyr. Du skal slet ikke, kan jeg godt love dig for. Hå. Han ser ret stærk ud. Okay, så jeg er i level 1 som vampyr. Ej, jeg ser altså ret creepy ud. Jeg skal allerede suge blod igen. Åh, gud. Jeg kan ikke suge det fra kyllinger. I var godt nok heldige der, mig. Okay, jeg får altså ikke hunger af kød. Så jeg skal altså lige finde et nyt dyr. Kom så, en eller anden. Åh, nej. Jeg sulter mig selv ihjel nu. Kom så, et dyr. Åh, nej. Nej. Åh, er der ikke en ko eller en gris et sted? Der. Yes, der er en hel flok. Så, kom så. Yes. Okay, kom så. Yes, nu er jeg ikke sulten mere. Åh nej, jeg kommer til at dræbe den jo. Dør den? Ej, prøv lige at se den. Er du en vampyr nu? Prøv at komme. Prøv at komme, ven. Prøv at gå over til dine venner. Så skal vi prøve at se, om den spiser af dem. Grisen døde, men det gjorde den her åbenbart ikke. Så hvis du lige går med mig her, du er nu min vampyrkammerat. Så kom her. Okay, det er faktisk ret creepy her. Prøv at se den i øjnene. Kom så her. Altså, løber køerne væk fra den? Åh, der er en zombie der. Kan jeg suge blod fra den? Wah! Så. Okay. Så suger jeg blod. Okay, det begynder faktisk at blive nat nu. Jeg ved ikke, hvad der sker med mig om natten. Sådan der. Så er du også vampyr. Åh, der kommer en ko der. Suger den så også blod der? Kom så. Nå, det ved jeg ikke. Okay, jeg tror, jeg skal skynde mig hen et sted og finde en vampyrjæger. Nu er der ikke sollys mere. Okay, hvorhen er de? Altså, de skal bare lige vide, at jeg er altså vampyr, og jeg kommer hen til dem. Er der ikke nogen vampyrjæger? Altså, jeg må da indrømme, jeg har aldrig nogensinde set en creeper være bange for en vampyr. Prøv at se, den løber bare væk fra mig. Det er en creeper, der løber væk fra mig. Hvad sker der lige for den? Okay. Den der edderkop der, den var godt nok nærgående. Okay, er der nogen vampyrjæger hernede? Hey, der er nogen derovre. Så for dagen.
Så skal jeg hen og invadere deres base, kan jeg godt love jer for. Okay, nu bliver det altså spændende. Jeg er også sulten, så jeg kommer til at suge blod fra en af dem der, det kan jeg godt love dig for. Au! Okay, så... Nej, jeg kan ikke suge blod fra dem. Okay. Okay. Jeg skal dræbe dem. De forsøger at udrydde mig. Okay, de er faktisk tæt på at dræbe mig nu. Det var en. Ej, det bliver ved med at spawne. Hvad er det? Human heart? Okay, det fik jeg noget af. Okay, der er vampyrer. Hej gutter. Hjælp mig lige med ham der. Sug blod fra ham. Hvorfor har du gule øjne, og du har lille af? Hvad har jeg? Jeg har røde. Vi er ligesom et stoplys. Lilla er rød, gul, eller rød. Ja, nej. Nå, hej gutter. Hvad? Ej. Oh my god, jeg skal smadre til. Au! Åh oh, nej! Jeg blev skudt af en pil. Så. Åh. Oh. Det er en af de der vampyrjæger, der har en pil. Jeg kan love dig for, kammerat. Og han har en kappe på det hele. Hahaha! Giv mig dit hjerte! Han gav mig sit hjerte. Okay, sådan her. Så skal jeg skynde mig væk igen. Oha. Okay, det er altså ret creepy at være vampyr. Men jeg må da sige, når det bliver dag igen, ikke? Så har vi jo ligesom bestået det hele. Og så vil jeg gerne sige, at I må meget gerne like den her video, hvis jeg skal prøve at være vampyrjæger i 24 timer. Og så findes der faktisk også vareulve i den her verden. Og det kunne faktisk også være ret sejt, hvis jeg var en vareulv i 24 timer. Jeg har ikke stødt på en vareulv endnu. Men nej, derovre der er der også nogen. Åh, der er crafting table derovre. Okay, kan jeg snige mig ind? Ah! Okay! Åh! Hehehe! Så har jeg dit telt. Haha. Okay. Prøv at se de der creepers der. De løber væk fra mig. De vil bare væk. Hey, dig der. Ja. Dig skal jeg altså lige hurtigt. Så skal vi prøve at se om vampyrjægeren dræber konen, når den er blevet til en vampyr. Så kom her, kammerat. Hvorfor står der egentlig en dernede? Er det fordi, at jeg er i level 1? Okay, hvornår bliver jeg en stærkere vampyr? Night vision. Okay, jeg kan faktisk... Og så kan jeg spawn flagermus og... Ej, okay, det er ret vildt, nogle af de ting, jeg kan. Sådan der, yes. Du går bare med her, kammerat. Så går du over til vampyrjægeren. Kom her, du skal ikke gå væk. Kom her. Ej, kom. Okay, nu bliver du faktisk lidt irriterende. Okay, så kom. Så. Hvorfor? Så. Okay. Det bliver lidt svært det her. Så må jeg tage ham hen til mig. Kom her, du. Så. Nu bliver det spændende. Åh, nej. Hey, du. Hey. Kammerat, kom her, du. Au. Så. Nej, hey. Jesus, slå. Hvorfor? Nå, okay. Jamen, jeg får da vendt nogle køer til vampyrer. Jeg havde dog aldrig nogensinde tænkt på, at der kunne findes vampyrkøer. Men altså, dem skal man passe på. Okay. Nå, jamen, jeg vil da sige tak, fordi du gad at se med derude. Husk endelig, der er en camp herovre. Husk endelig at like videoen og subscribe til YouTube-kanalen, for at kunne komme op på skærmen. Ej. Hjælp! Okay. Der var to telte. Men vi ses i næste video. Åh nej, nu har jeg ikke... Så, hej.